Vi tilbyder også en ejermenu, hvor vi har de her 6 kategorier. Vi starter ud med vores anti-modder-menu. Der er fjern alle PEDs og køretøjer, hvis der har været en modder inde, og fjern alle objekter. Det kan vi lige prøve at se her. Der har været en modder over vores airfuel. Han har ikke kunne lide os at spawne alle de her ubåde. Lad os da lige prøve at sige her. Fjern alle PEDs og køretøjer. Så kommer den op i venstre hjørne. Alle tomme køretøjer vil blive fjernet om 30 sekunder. Og så går vi lidt videre i vores menu. Går vi ind på Self Options, så kan du få fuld HP, og du kan også gemme nyt outfit. Du kan få et crosshair, som vi kan se her på skærmen, får jeg et hvidt crosshair. Hvis du også går længere ned, så kan du skifte vejr, der kan blive Clear Skies. Og så kan du gå ind og ændre det igen. Og så kan det blive Rainy, Night and Foggy eller Snowy, som vi har gjort det til her. Vi har også en kategori, der hedder våben. Her kan du spawn våben til dig selv. Du kan også få våben direkte ind i dit inventory. Og så kan du også få nogle attachments til dit våben. Det kan være suppressor, det kan være våbenlygte, det kan være udvidet magasin, våbenkompensator, lille sigtekorn eller alt muligt andet. Så kan du også få skudsikker veste. Der er hvor mange du skal bruge. Og ja, det er bare en nem måde at spawne ting ind til dig selv på. Hvis vi går videre til vores kategori, der hedder bil her, så kan du spawne en bil. Lad os prøve at spawne en adder. Så vi starter lige med at fyre radioen fra. Den var lidt irriterende. Så går vi ind på vores menu igen. Så kan du simpelthen gøre alt muligt med din bil. Du kan ændre nummerplade. Lad os prøve at gøre det her. Vi ændrer den bare lige til test. Så står der test på vores nummerplade. Så kan du også flippe din bil, hvis den er flippet. Du kan også fjerne den, og du kan reparere den. Nu kan vi så ikke reparere den her, da der ikke er nogen skade på, men vi kan fjerne den. Bank, der kan du hæve penge, indsætte penge og spawn penge. Så det er bare sådan en mobil bank til dig selv. Så du ikke skal flyve hen til en bank for at gøre noget med dine penge. Så har vi en trading-menu, hvor du kan give dem penge og tage dem fra dem igen. Teleport til Mount Chiliad, en PED-magnet og gør dig selv usynlig. Det skal lige siges, at vores PED-magnet, den bliver fanget af anti-cheat, så hvis du skal prøve den, så skal du slå din anti-cheat fra. Lige lidt ekstra her til sidst. Du kan spawn så mange penge, du overhovedet vil, hvor den bypasser din anti-cheat. Så hvis jeg vil give mig selv 100 millioner, så venter vi lige lidt. Der var de 100 millioner, nu er jeg på 110. Og så har vi også ind under trolling, så giv dem penge og tage dem fra dem igen. Der har de det i 5 sekunder, og det bypasser også din anti-cheat. Lad os prøve at give 999 millioner til mig selv. Så går der lige 5 sekunder, før jeg får det. Kigger op i højre, der fik jeg dem, og så rører de væk. Der røg de væk.